Velkommen til Brandes. Polarvognen er taget op i Sverige, og vi er i gang med at holde juleferie. Og vi kommer her med et par tip omkring, hvordan man kan bære sig her på Brandes, og hvilke faciliteter der er. Her lige det første tip. Når man kommer, så tjekker man ind. Og indtjekningen her på Brandes, det består af et skab, hvor der ligger navngivende konvolutter. Man finder sin konvolut, og så er man sådan set tjekket ind. Herefter så er det bare at finde campingpladsen, finde et sæt ski, få et liftkort, og så komme videre. Ja, campingpladsen i Brandes, det er for så vidt bare en stor mark. Man skal være opmærksom på, at her kan blive meget blæsende, og om vinteren der er ingen læge her, det vil sige, at sneen har frit spil. Og det er jo bare at slå sig ned. Der er strømstander, der er strøm med i pladsen, 10 ampere. Det er ikke meget, men elpetronen får der lov til at køre. Derudover så er der langt til servicebygning. Her er glat is over det hele. Om vinteren der bliver der ryddet med gummiged her. Det er camping, når det er svensk, så velkommen til. Og hvad er det så, der er langt til? Ja, for eksempel så er der toiletter, og der er bad. Lad os kigge på baderummene først. Gammeldags omklædningsrum for gymnastiksalen. Med lækre svenskerblå bruseforhæng. Har pænt og rent. Og her er sauna til fri afbenyttelse. Her er hvad der skal være, og ikke ret meget mere. Til gengæld skal man have tørret hår, så koster en 5 kroner for 4 minutter. Det er åbenbart meget vigtigt at tage penge for det. Lad os gå ind og kigge på toiletterne. Det er den her vej. Toiletterne, det er samme stil. Her er, hvad der skal være. Der er handicaptoiletter og 2 almindelige toiletter. Har blivet gjort rent hver dag mellem 10 og 14. Og det er for så vidt rent og pænt. Det er slidt og lidt gammeldags, og man kan diskutere, om det er dyrt eller billigt at være her. Toiletterne ser i hvert fald sådan her ud, så god fornøjelse. Ja, og velkommen i køkkenet. Herinde der er for så vidt, hvad der skal bruges. Almindelige komfurer. M-hæt uden aftræk. Har vask, så der kan vaskes op. Der kan hentes vand. Derudover så kan man selvfølgelig underholde sig med Conrads Sportskatalog 2014-2015. Det er lidt år gammel. Her er lidt toiletter og lidt her håndvask, så er der noget vigtigt. Her er tørreskab og vaskemuligheder. Tørreskab, som kan i en snæver vending tørre handsker, sokker og skitøj. Det er rigtig rart, og det er free of charge, så det er bare at få fyldt op og kværne nogle kilowatt af ud i varmen. Så velkommen til faciliteterne på Brandes. Og når så vognen er placeret, og alle er tjekket ind, så gælder det om at få fat i liftkort. Det gør vi herinde i Brandes Infocenter og liftkortservice. Ind til højre, op i køen. Liftkort, læg mærke til priserne. Tit og ofte er der forskellige rabatkoder, så du kan få det lidt billigere, end hvis du bare køber dagskort. Herhen til højre, der har vi Livs på svensk. Derhjemme vil det hedde supermarked og fornødenheder, eller en lille grønkiosk. Man kan få det meste, men øllen er dyre, og rødvinen er fraværende. Sidst men ikke mindst, så skal det her dreje sig om. Vi skal ud og stå på ski, og skivelejningen ligger herhen på båden og bakken, lige ved den store lift. I Brandes, der kan man bestille ski hjemmefra. Det vil billedet til sådan her ud. Derudover så kan man faktisk også bestille, når man kommer herop. Og alting foregår elektronisk. Der er ikke meget hjælp. Men man indtaster sine basale data med vægt og højde, skostørrelse og hvor dygtig man er til at stå på ski. Så betaler man kontant her for en bon. 10 minutter senere så er der en sms i mobiltelefonen, og skiene kan afhentes herinde ved siden af, og man er klar til at stå på ski. I sms'en der vil være et nummer, og skiene afhentes så her i de forskellige omklædningsrum. Der er fri adgang til hjelme, hvis man har hyret det.
og skistave finder du selv. I forhold til andre steder, hvor du får indstillet skiene individuelt og får en snak med skivelejningspersonalet, så er man overladt til sig selv her. Det skal man lige være forberedt på, hvis man er nybegynder. Det kan være svært at lige få skiftet en støvle eller få skiftet et par ski, der sidder forkert i et eller andet. Så er der ikke ret meget hjælp at få. Så det er godt nok et børnested, og det er godt nok for nybegynder. Deres skiveudvikling det fungerer rigtig godt. Om det fungerer til nybegynder, det er vi ikke helt sikre på. Og så er det det her, det drejer sig om. Ud og stå på ski. Gondolliften kører ca. 10 timer i døgnet. Restauranterne har åbent. De påstår, at har fri wifi. Det er sgu ikke noget, vi har set meget til. Men bakkerne er nybrændede og lige klar.